En carbonara er jo fantastisk lavet rigtigt. Men hvad med de her instant carbonara? Kan det noget? Der er ikke andet at gøre end... Lad os se, hvad det kan. Der er ikke særlig stor prisforskel. 13 kroner, 13 kroner, 15,25. Jeg ved ikke, hvad jeg kaster dem ud i. Men lad os se, hvad det kan. Starter med den her bandit fra Knorr. Se, hvordan den ser ud. Umiddelbart ser den rimelig cremet ud, faktisk. Duft der ikke rigtig noget. Man får selvfølgelig ikke den der lækre kombination af æg og ost her. Den er okay cremet. Bacon er nærmest ikke til stede. Synes ikke smagen er helt elendig, men lad os se, hvad de andre kan. Så er der den her. Koster også 12 kroner. Den ser fandme svag ud på lalur. Det er bare pastaskruer. Ingen sovs, ingen creme, ingenting. Lad os prøve at se, hvad den kan. Den overrasker en lille smule, den her faktisk. Den anden var sådan meget cremet, men ikke særlig meget smag i. Her, der er nogle steder, hvor der er rigtig meget ost til stede, som giver en virkelig lækker smag. Men der er alt for lidt af det. Alt for tit får du bare pasta, ja, skruer eller hvad I vil kalde det her, op, som er fuldstændig ligegyldig uden smag. Men der, hvor man får lige en god gang osten med, der er det faktisk en okay smag. Igen, det er sådan en instant cup her, men jeg synes faktisk, det er en udmærket smag, man får, når man endelig får fat i det gode. Der er bare ikke nok af det. Så er der den her. 15,25. Ser helt fancy ud, ikke? Igen er vi ude i det bare lige når pasta skruer uden noget. Lad os se, hvad det kan. Okay. Den her er sløj. Den absolut dyreste var den absolut ringeste. 15 kroner. Det er bare pasta skruer med en lille smule salt. Ingen bacon, ingen ost, ingen ting i. Den her, den er lige til skralderen. Så har vi den her fra Knorr. 12 kroners banditten. Det ligner, den havde noget potentiale, men det er smagsløst. Nej. Den vil jeg ikke købe igen. Så vinderen må blive den her Cup Carbonara fra Coop. Der er alt for lidt ost og smag til stede, men når man får det, så er det klart den bedste. Det andet var simpelthen for kedeligt. Så det blev den her. Hvis du har en ting, som du synes, jeg skulle teste næste gang, så tag lige og smid en kommentar herunder. Og ellers må du bare have en pissegod dag.